Hej og velkommen. Jeg ved godt, det er lang tid siden, jeg har sagt, at jeg godt ville gøre det en gang om ugen, sådan noget, men jeg ved godt, det er lang tid siden, og jeg glemmer det lidt og sådan lidt hvert. Men i dag vil jeg snakke om lægeprodukter. Jeg har faktisk rimelig mange. Ja. Og som alle ved, så er der jo EOS, Bigborn. Jeg ved godt, folk godt kan lide dem på grund af deres smag i og sådan noget. Men jeg synes altså ikke, de er særlig gode, og jeg synes, det tør min læbe ud sådan lidt. Og jeg synes ikke, at det er noget, jeg vil bruge. Ja. Så har jeg sådan der. Nogle farver her. Og den er en rød her. Så når man tager den på, så bliver den faktisk sådan lidt lyserød i det. Jeg har faktisk aldrig brugt. Så er der en lidt, så er der en sådan okay rødere her. Den der. Og den er okay. Og så er der 2 brune, som jeg aldrig har brugt overhovedet. Og jeg har heller ikke tænkt mig at bruge dem. Jeg synes ikke, de er særlig gode. Og jeg synes ikke, de er særlig pæne på mig. Jeg har brugt dem en gang eller sådan og prøvet dem, ikke? Men jeg synes ikke, de er særlig pæne. Og så undskyld, jeg har ikke fået lavet det der med kameraet endnu. Jeg synes, det er pisse irriterende. Nå. Så har jeg en lipgloss, som alle kender lipglosser. Det er bare en med glimmer i. Jeg ved ikke, om man kan se den. Det kan man vel. Nå. Og så har jeg en læbestift, som der er pink. Jeg kan bare ikke lige se, hvor pink den er. Det står der ikke på. Den ser sådan her ud. Den er der. Og der er så mange biler, der kører ud foran, så jeg bliver helt stolt af det. Nå. Og så har jeg en læbestift, som er... Hvad sker der for, at der ikke står farve på? Altså... Nå, men den ser sådan her ud. Den er lidt voldsom, den her. Den bruger jeg ikke så tit, men når man smører den lidt ud, så bliver det sådan lidt mildere. Der. Altså. Nå. Så har jeg en, der står farve på, en lidt rødlig en, som jeg ikke helt, som jeg åbenbart går i stykker. Ja, det er en farve, det er 09. Ja. Den bruger jeg ikke. Den har jeg aldrig brugt, og den er åbenbart også gået i stykker, har jeg lige fundet af. Så har jeg en for Lady for Shine, som er en med 3. Og det er bare sådan en brun en. Så hvis man ikke vil se sin læber bliver set, ikke? Og den er der, men den passer ind i min hud, så jeg ved ikke helt, om man kan se den. Hvis jeg kan se den her. Og mange folk siger, at den er pæn til mig, og jeg synes, mine læber de er alt for... De slet ikke er fyldige nok. Men jeg synes, at mine læber de er fine. Der er ikke noget der. Og så har jeg bare en helt almindelig gennemsigtig lipgloss. Her. På fingeren. Til at ramme.
Og så har jeg en til lipgloss. Der er en... Det kan man heller ikke se på. Den havde jeg faktisk på tidligere i dag, men det synes jeg ikke er pænt til det tøjvalg. Så når den kommer på læberne, er det sådan lidt mindre mørk. Den er lidt lysere, når den kommer på læberne. Den er ikke så lille, som den ser ud her. Den har jeg kun brugt en gang, men det er fordi jeg fik den i går. Eller købte den i går. Så har jeg sådan en her. De koster 200 kroner. Det er helt sindssygt. Så vil jeg helst ikke bruge for meget af. Jeg har den faktisk på nu, hvis I kan se det. Det er en brun en. Og dem har jeg 2 af. Og den bruger jeg okay tit. Så meget som jeg kan. Så har jeg en rød læbestift her, som er en 60. Står der i hvert fald på. Den har jeg brugt rigtig meget. Det kan man også se på den. Den ser sådan her ud. Og den bruger jeg tit. Og den holder rigtig godt fast på læberne. Eller den bliver på læberne i rigtig lang tid. Så den er i hvert fald rigtig svær for af, når jeg skal have den af. Altså, det synes jeg. Og så har jeg sådan en her, som hjælper med at holde på læbestiften, og som også plejer læberne rigtig godt. Den kan man ikke helt se, det har jo ikke noget farve, men ligesom hvis man vil have den som en lipgloss, men bare den farve, så er den rigtig god. Så holder den også i rigtig lang tid. Den er lige sådan, den er lige, så jeg rammer der. Ja, og den er rigtig god. Den kan jeg godt lide. Nå, men ja, det var faktisk bare det. Så vi ses næste gang. Jeg lover at uploade en video. Jeg ved det ikke helt, for jeg skal starte på efterskolen, men ellers så lover jeg at uploade en video.